Hej igen. Så nu tager vi hul på et nyt emne, nemlig organisk kemi. Organisk kemi, det er et vigtigt emne, og det er også et stort emne. Det er stort, fordi ca. 95% af de kemiske forbindelser, der er beskrevet, det er dem, vi vil betegne som organiske forbindelser. Og det er også et vigtigt emne, fordi det forklarer meget af biologien, især molekylærbiologien og cellebiologien, altså de mindste dele af livet, hvordan de fungerer. Men i den her video, der starter vi med at se på, hvordan organiske molekyler er opbygget, og hvordan man navngiver dem. Så det er det, vi skal se på nu, og jeg starter lige PowerPoint her. Organisk kemi, det kan også betegnes som karbonatomisk kemi. I det alle organiske molekyler indeholder en stor mængde af karbonatomer. Og 95% af alle kendte kemiske forbindelser er det, man kunne betegne som organiske forbindelser. I modsætning til de organiske forbindelser, eller i kontrast til de organiske forbindelser, der har vi så de uorganiske forbindelser. Og det er alle ionforbindelser, altså de simple salte, natriumklorid, magnesiumoxid osv. Det er dem, man betegner som uorganiske. Grunden til, at der findes så mange forskellige organiske forbindelser, det skyldes karbonatomens kemiske egenskaber. Nemlig det, at det gerne vil have fire bindinger, og så har det en placering midt på elektronegativitetsskalaen, og det giver rig mulighed for at danne både polære og upolære bindinger. Organisk kemi, det kan også betegnes som livets kemi, da livets byggestene alle er organiske molekyler. Kulhydrater, altså sukker og stivelse, det er organiske molekyler. Proteiner, som enzymer og muskler er opbygget af, er organiske molekyler. Og så endelig er fedt også et organisk molekyle. Vi kan se, karbonatomer går igen i alle tre stoftyper. Så karbonatomet, det står i fire hovedgrupper. Derfor vil det danne fire kovalente bindinger til andre ikke-metalatomer, som vi har set i afsnittet omkring kovalente bindinger. Her der ser vi eksempler på karbons forbindelser til hydrogen. Og vi ser henholdsvis en elektronprikformel, en stregformel og en molekylformel. Så i elektronprikformelen kan vi se, at karbon har fire elektroner, og så skal det bruge fire elektroner til, som det får fra de fire hydrogenatomer. I stregformelen der har vi lavet elektronparet om til en streg, en binding. Og endelig i molekylformelen, der har vi lagt hele molekylet sammen og sagt, der er et karbonatom og fire hydrogenatomer. Opbygningen omkring karbonatomet, den vil være tetraedrisk, hvis der kun er enkeltbindinger i molekylet. Igen, repetition af det, vi lærte om i afsnittet om kovalente bindinger, at karbonatomet vil have den her tetraediske opbygning, hvor bindingsvinklen er 109,5 grad. Et eksempel her kan vi se, at det her karbonatom de er bundet sammen, og rundt om hvert karbonatom, der vil der være den her trekantede pyramideform. Hvis karbon nu laver en dobbeltbinding, så vil der være en plan opbygning omkring karbonatomet. Her der ser vi et eksempel på, at karbon har lavet to dobbeltbindinger, eller rettere sagt to bindinger, en dobbeltbinding til et andet atom, og så har det to enkeltbindinger. De her bindinger her, de vil ligge i samme plan, og derfor så vil der være en planopbygning omkring karbonatomet, og bindingsvinklerne her imellem, de vil være 120 grader. Et eksempel kunne være det molekyle her, hvor vi kan se, at de tre bindinger her, de ligger i samme plan, og det samme gør dem her. Og det gør, at de fire hydrogenatomer, de ligger også i samme plan. I det andet molekyle, der lå alle de her bindinger og alle de her hydrogenatomer, de lå i forskellige bindingsplan. Endelig så kan karbonatomet også lave en trippelbinding, altså en tredobbelt binding til et andet atom.
Og i det tilfælde så vil der være det, der hedder en lineær opbygning. Bindingsvinklen mellem det her og den anden side vil være 180 grader. Der ser vi et eksempel her, hvor at bindingsvinklen herfra og herover til, de er på linje 180 grader i forhold til hinanden. Så nu har vi set lidt omkring opbygningen af organiske molekyler. Og hvis vi kigger på nogle af de simpleste organiske molekyler, det er dem, vi kalder for karbonhydriderne, for de består kun af karbon og hydrogen. Og alkaner, det er så karbonhydrider, der kun indeholder enkeltbindinger. Når vi snakker om kemi, så er det vigtigt, at vi kan klart fortælle, hvad det er for et molekyle eller en kemisk forbindelse, vi snakker om. Derfor så skal alle kemiske forbindelser have deres eget specifikke navn. Men da der er over 40 millioner forskellige organiske molekyler, så er det nødvendigt at være super systematiske, når man skal navngive dem, hvis det skal være muligt at give dem alle hver deres specifikke navn. Her der ser vi de tre simpleste karbonhydrider. Carbon, en karbonhydrid med et karbonatom i, det kalder man for metan, med to karbonatomer, etan og tre propan. Her der ser vi en liste, hvor forskellige forbindelser med op til 11 karbonatomer på række, hvad de hedder. Så metan, etan, propan, butan, pentan, hexan osv. Vi kan se, N det er antallet af karbonatomer i molekylet. Navnene her de er baseret på de græske tal. Det kommer jeg mere til om et øjeblik. For de tre mindste alkaner, dem med 1, 2 og 3 karbonatomer, der er der kun én måde, man kan sammensætte atomerne på, og det var den måde, vi lige så det på. Se det som et antal byggeklodser, man skal have sat sammen. Der er kun én måde at samle dem på. Men når vi kommer op på 4 eller flere karbonatomer, så er der flere forskellige muligheder for at samle de her byggeklodser. Hvis vi nu kigger på 4 karbonatomer, så kan man samle dem som en lang kæde. Det var det, vi kaldte butan før. Men man kan også samle dem på den her måde, hvor at der er 3 karbonatomer på stribe, og så den fjerde karbonatom, den sidder også stridt ud fra det midterste. Det får et andet navn, 2-metylpropan. Hvordan det navn er fremkommet, det kommer vi ind på om et øjeblik. Men det vigtigste her, det er at se, at butan, det har et kogepunkt på minus en halv grad Celsius, mens metylpropan har et kogepunkt på minus 11,7 grader Celsius. Det, at de to molekyler er opbygget forskelligt, giver dem altså nogle forskellige egenskaber. Hvis I husker tilbage på, da vi havde om molekyler, så var kogepunktet, det var jo et udtryk for, hvor godt de her molekyler holdt fast i hinanden. Jo højere smelte og kogepunkt, jo bedre holdt de fast i hinanden. Så her der kan vi altså se, at butan, der har et højere kogepunkt end 2-metylpropan, butan holder simpelthen bedre fast i de andre butanmolekyler, end 2-metylpropan gør. Det at stoffer, der har samme molekylformel, de har begge to den samme molekylformel, men forskellig opbygning, det er det, som vi kalder for isomeri. Og i butan det er den uforgrenede isomer af molekyl, der har den her molekylformel C4H10. Og 2-metylpropan, det er så den forgrenede isomer. For man ser på det som om, at den har en hovedkæde her, og så en forgrening. Så det kalder man den for den forgrenede isomer. Jo flere karbonatomer der er, jo flere forskellige isomerer er der. For eksempel for alkanen med molekylformen C20H42, der er der 366.319 forskellige kombinationer, forskellige isomerer. Så isomeri, det er en anden måde at sige forskellige kombinationer på. Så nu kommer vi til det, der hedder organisk nomenklatur, eller organisk navnelære. Som sagt, når man skal navngive organiske molekyler, så er det vigtigt, at man
går systematisk til værks, så hvert molekyle får sit eget specifikke navn. Her der ser vi en liste over de uforgrenede alkaner, metan, etan, propan osv., vi har set før. Vi kan se, hvor mange karbonatomer er der. De uforgrenede alkaner, de navngives så alt efter, hvor mange karbonatomer der er i deres kæde. Så hvis der er 4 karbonatomer, så hedder det butan. De første 4 alkaner, de har det, man kan betegne som usystematiske navne. Og det er fordi, de har en historisk oprindelse, man har kendt dem i lang tid. Og så har de fået de her navne. Men efterfølgende fra pentan og nedefter, der er de navngivet efter det græske talsystem. Penta, hexa, hepta, octa osv. for 5, 6, 7 og 8. Penta, det kender I måske fra pentagram eller pentagon, som betyder femkant. De ender alle sammen på an. Heptan, metan, octan, dekan. Og det gør de, fordi de er alkaner. Hvis vi arbejder med forgrenede alkaner, så skal de navngives, så sidekæderne de også indgår i navnet. Og de her sidekæder, dem kalder man for alkylgrupper. Alkylgrupperne, de navngives ved at se på antallet af karbonatomer i kæden, og så udskifte an med yl. Her der kan vi se et eksempel. Hvis en sidekæde eller en alkylgruppe, den har et karbonatom i sig, så for et karbonatom, der hedder det metan, og så skifter man an ud med yl og får metyl. 3 karbonatomer, propan, skifter endelsen an ud med yl og får propyl som en sidekæde. Hvis man skal navngive et molekyle, hvor der er flere ens alkylgrupper i, så skal man angive, hvor mange der er ved hjælp af en af de her talforstavelser, som jeg også har set før. Mono, hvis det er en. Igen, det bruger man ikke så ofte. Di, tri, tetra, hvis der er henholdsvis 2, 3 og 4. Når man så skal navngive et organisk molekyle, så er der heldigvis en simpel fremgangsmåde, der altid giver det rigtige navn. Og det er den her, hvor der er de her 6 trin, reglerne for navngivning af alkaner. Og den vil jeg ikke læse op for jer, det kan I selv gøre. Men jeg vil give et eksempel på, hvordan den anvendes.